Man kan være en dygtig sportsudøver samtidig med, at man også kan se godt ud efter nogens mening. Guldpigernes Lisa Lenz slår hamrende hårdt og ser knaldgodt ud. Altså, jeg er jo en kvinde, og vi kvinder kan jo godt lide at gøre noget ud af os selv. Jeg har jo så to sider, min sportslige side. Hvor jeg er mere afslappet, hvor jeg ikke gør så meget ud af mig selv, men ja, hvor jeg bare er sportspige. Og den del af mig selv, den elsker jeg jo også. Så det er meget rart også, at nogle gange kunne få lov til at stå og lege prinsesse. Lisa har kæmpet taekwondo, siden hun var 10 og vundet 150 titler, men de seneste år har hun også arbejdet som fotomodel og senest repræsenteret Danmark til Miss World-konkurrencen i Sydafrika. Hendes to talenter stikker hver sin retning, men for Lisa er der alligevel ligheder. Det hele det går så hurtigt, at man når ikke at tænke så meget. Altså, jeg fokuserer. Jeg er meget, meget fokuseret, når jeg er på banen, og jeg går efter at vinde hver eneste gang. Og hele min koncentration, den ligger... Den er der, når jeg står og skal konkurrere. Miss World-konkurrencen varede jo en hel måned, indtil vi skulle til selve finalen. Og det var jo en rigtig, rigtig intens måned, hvor man skulle igennem en masse prøvelser. Og ja, det var ret hårdt. Det var noget af en oplevelse, men det var også hårdt arbejde, vil jeg sige. Lisa har taekwondo-titler som EM- og VM-guld. Hun har vundet DM-guld 8 gange og desuden 8 dobbelt nordisk mester. Hendes succes tilskriver hun selv lige dele talent og benhård træning, som også gælder for succes som model. Jamen, man kan forberede sig på forskellige måder, men catwalk-delen er i hvert fald ret vigtig, fordi man skal jo gå rigtig, rigtig mange shows. Så jeg har gået frem og tilbage hjemme i min lejlighed et par hundrede gange i hvert fald og øvet mig. Man skal have sin udstråling med, men også sådan nogle ting som at holde armene afslappet nede og ikke svinge for meget med dem og bruge sine hofter og virke feminin. Taekwondo har givet Lisa mange værdier, der kan bruges til kamp, til dagligt og til modelopgaver. Der er jo så mange ting i taekwondo. Det er jo både det mentale i det, at man kan bruge rigtig mange af de ting, man lærer i taekwondo i sin hverdag. Det er sådan noget som at være målrettet, at også være konkurrencemenneske, at gå efter det bedste og opnå de mål, man sætter sig for. Ja, sådan noget som at være på konstant, det er noget, jeg kan bruge fra min sportdag, fordi jeg er vant til at konkurrere, jeg er vant til at være på, når det gælder. Uanset hvad det er, jeg foretager mig, så vil jeg bare vinde. Det er jo lidt intens, der er jo altså meget hård konkurrence, og det er jo, altså alle pigerne vil jo gerne vinde. Om det så er høvdingbold for eksempel, som vi er i gang med nu, og selvom jeg nok må indrømme, at jeg ikke er den største boldekspert, så prøver jeg stadigvæk så hårdt jeg overhovedet kan, og prøver at præstere mit bedste, så... Ja, jeg har det helt klart fra taekwondo. Hvis modeljobbet giver penge til smør for brød, vil hun gerne give det en chance fremover. Altså, hvis jeg fik muligheden for det i nogle år, så vil jeg selvfølgelig tage imod den mulighed, men jeg satser nok mest på uddannelsen og min sportslige karriere. I fremtiden kunne jeg godt tænke mig at blive landstræner. Det er et af de mål, som jeg stræber efter. Lige nu er jeg talenttræner for Danmarks talenthold. Så jeg vil nok sige, at jeg gerne vil have nogle flere individuelle resultater, inden jeg gerne vil have en trænerpost som landstræner.